Nu skal vi møde en mand, der er vendt hjem til sin fødeby Randers, hvor han har sat byen i bevægelse. Skal vi se, hvad de andre står på, sådan jeg løber hurtigst. Og Abraham har fart på. Han er medejer af byens fitness i Randers, hvor han arbejder 60 timer om ugen. Efter 4 år som personlig træner i København, besluttede Abraham at vende tilbage til sin hjemby for at åbne sit eget fitnesscenter. Jeg vil gerne bygge noget op. Jeg vil gerne, kreere noget, hvis man kan sige det sådan. Jeg er ikke kreativ på den måde, at jeg sætter mig ned og laver malerier eller figurer eller et eller andet, men jeg er kreativ på den måde, at jeg bygger nogle ting op. Og synes, det er fedt. Og at det er en udfordring. Så her, det er mig og Morten, der har det. Vi har 50% hver. Det er kun os, der tager beslutninger. Det vil sige, hvis der er noget, vi har lavet en fejl med, eller noget, vi vil gøre anderledes, eller andet, så kan vi tage beslutningerne fra dag til dag. Og det gør, at du hele tiden kan optimere din forretning og finde på sjove tiltag, som andre steder måske ikke ville turde prøve af. Som den første i Randers kombinerer Abraham fitness og wellness. Men da centret åbnede, var det ikke alle i provinsbyen, der tog godt imod Abrahams københavnske koncept. Det blev sammenlignet lidt med Matador, at man sådan kommer ind i et sted, der sådan er tilpasset, sådan noget, så åbner man op ligesom med skærm, ikke? Og så lige pludselig, vi blev omtalt som dem. Hvem var det så, der kaldte jer dem? Jamen, det var konkurrenterne. Vores logo er jo et hjerte, og der var nogen, der har fået pejlet det over på, at det mindede om Fresco-is. Altså, de har også sådan lidt, at så kaldte de det Fresco-huset derovre. Det er noget, man kun kan trække på smilbånden. Ikke? Altså, det er jo, jeg tror det bare som et positivt tegn, at så er det jo fordi, man føler sig troet. Altså, havde jeg startet med at gå med post, så havde jeg da endt med at sidde som postmester på et tidspunkt. Altså, et eller andet, altså, jeg tror hele tiden, jeg vil forbedre mig inden for det. Når jeg så er blevet så god, som jeg er inden for det her, så må jeg videre og så blive bedre der. Jeg tror mere det. Kunne du forestille dig, at du kommer så langt i det her, at du rykker videre til noget helt andet? Det kunne jeg sagtens. Jeg knokler meget de her år, fordi at jeg gerne engang vil lave mindre. Selvom Abraham har meget travlt, ser han familien så meget han kan, nu hvor han er tilbage i Randers. Især bedsteforældrene får en god del af hans fritid. I forhold til andre, der måske besøger deres bedsteforældre, er jeg ret tit på besøg. Jeg kører også bare lige forbi, det kan bare være en halv time eller et eller andet, hvis jeg alligevel kører forbi på vejen eller et eller andet. Det betyder meget. Går noget tur med min bedstemor, snakker, ja. Men der er også ulemper ved at bo i Randers. Meget dødt. Der er meget lidt caféliv. Caféliv giver jo typisk andet liv. Der er ikke så meget butikker, der er ikke så meget aktivitet. Altså, det vil sige, at det giver måske ikke så meget liv. Folk er ikke så meget på gaden, som måske andre steder. Derfor vil Abraham gerne tilbage til København, hvor han drømmer om at åbne endnu et center. Og hans mål med det er? Jamen, jeg kommer så langt som muligt inden for det, jeg nu laver. Det er så, hvad det kan. Altså, jeg har meget den med, at så bare jeg kan kigge mig selv i spejlet og sige, okay, jeg har givet den fuld gas. Altså, så er det egentlig ikke vigtigt, hvor langt jeg er kommet. Fordi så må det være, fordi at jeg enten ikke har været god nok, eller jeg har været uheldig på nogle tidspunkter. Men bare man kan se på sig selv, at man har givet den fuld power, så er det fint nok. Inden Abraham rykker videre, vil han lige se tiden an, så han kan tage højde for, hvordan finanskrisen udvikler sig.